Det var da noget slemt pis. Hvad? Det er det flotteste, hun har gjort endnu. Ja, hvad? Ja, jeg glemte et skilt. Glemte du et skilt? Jeg glemte et skilt. Nej, det er sundt. Så er vi bare ikke bestået. Nej. Skilt nummer 10. Det er det nede efter slalommen, så. Nå, den der. Jeg tænkte bare, at det bare var en vending, så det var, så du bare gjorde den lidt langt fra. Hun havde sådan en rigtig fin opmærksomhed i hunden. Jamen, hun fik også fin ros for det hele. Men. Nå. Sådan er det. Og jeg gik direkte fra zigzaggen og så til spiralen. Ja. Jamen, jeg tænkte bare, at det bare var en vending dernede, men det er det en... Jeg skal jo lave en 270 grader. Nå. Se, det var den, jeg gik. Ev. Vi arbejder godt. Ja. Tige stille. Nej, hun skulle lige vide, hvor hun var. Hun kommer lige langt væk fra.